Okay, jeg ved godt, jeg siger det her legit sådan hver eneste gang, jeg laver en ny pack opening, men prøv at høre. I dag er det nødt til at blive banger, okay? Kunne du også godt tænke dig at få fingrene i nogle dejlige, lækre, saftige FIFA coins? Jeg snakker om FIFA coins. Så kan du tjekke buymmog.com ud for at få markedets nok absolut billigste coins. De har god service, hurtig levering, og så er det selvfølgelig 100% trusted. Og hvis I bruger koden Krause the checkout, så kan I få 10% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Grunden til, at det lyder som de banger, er simpelthen fordi, at jeg har legit loaded 21 packs her. Nogle af dem er legit fuldstændig vanvittige packs. Lad os bare lige kigge igennem her. I kan se dem alle sammen her. Der er det rundt omkring, der er rimelig decent, og så kommer vi altså op til dem her lige pludselig. Vi har en 11 spiller pakke med, 81, altså 81 plus. Vi har 20 spiller, 84 plus. Det er de her, jeg lavede de her, hvad fuck hedder det? Jeg fik endnu med at få 26 swap tokens, så nu har jeg den her også. Jeg har to pakker, hvor der er 20 spillere, der er alle sammen 84 plus i hver. Og så har vi den her, 2 spiller 83, vi har 5 spiller 84, foot birthday, 2 spiller 84, spiller pakke på 85, 5 spiller på 85. Ja, I kan se, foot birthday, prøv at lade det. Der er så mange gode pakker, her, at hvis det ikke ender med bare at blive en lille bitte smule decent pack opening. Og mange days, så ringer jeg personligt til EA og siger, at de skal... Well, jeg ved ikke, hvad jeg vil sige til dem. Anyways, vi skal i hvert fald i gang med pack opening, så vi starter med den aller første her. Vi ramper det selvfølgelig langsomt op. Vi starter stille og roligt ud. Premium spiller guldpakke. Og vi får en, jeg synes at sige, er det Victor Osimhen? Det er selvfølgelig Victor Osimhen. Ved du hvad? Det er ikke det bedste kort, men bare fordi han er så banging en spiller, så tager vi det. Det er en god start. Okay, vi tager endnu et board. Venstre back fra Spanien. En Jordi Alba. 85. Not bad. Igen, EA har lige udgivet så mange sensuelle SBC's lige p-tab. Nu får vi bare 85 FIFA og så videre. Det er faktisk nice. De har den der 90 plus icon pack. Jeg gad low-key så godt lave den. Så jeg håber også lidt på, at det vi får her, kunne gå. Altså, at kunne være godt nok til at kunne gå til at lave den. Så det vil være en ting. Vi kunne lave noget, sindssygt content ud af det. Men det kræver selvfølgelig, at vi får noget bedre, end det vi har fået indtil videre. Fordi altså, vi er allerede åbnet 4 pakkerne, og vi har kun set 2 af dem. 2 af dem har været sådan rimelig okay, det var dem vi så. Og udover det, ja, så har det været ligesom vi ser her. Der skal lige stables lidt op her i EA. Okay, vi tager den her så. 2 sjældne på 81 plus den her gang. Jeg glæder mig igen til at få 2 spillere, der er 81 plus begge 2. Og vi får et board. Let's fucking go. CDM. Ved du hvem tager en trefish rated? Fernando. Eller det ved jeg ikke. Igen. Det har faktisk ikke været, der har ikke rigtig været noget super godt at vise indtil videre. Det har været en lille bitte smule skuffet. Vi får 2 trefish rated, hvor vi kun kan gemme den ene af dem selvfølgelig. Okay, igen. Der er meget, der ligger sådan ligesom og rester på, at vi får noget godt i de her pakker senere hen. Så igen, at vi ikke lige får noget godt i de her første her. Det er okay så længe. Det er bare det bedste at have op til den tid. Men lad os nu se. Og så på den her 2 spillere 83 plus. Kom nu, du kan ikke give, ja tak. There we fucking go. Owner fish rated, Ruben Dias. Lad os se hans walkout animation. Kommer han frem, hvad laver han? Well, han er tydeligvis, han er ikke travlt. Ja, det er dig, Ruben Dias, det er dig vi venter på. Ja, det er dig. Vi venter på dig, du har ikke, okay. Ja, Ruben Dias, du skal stå, fint tak. Godt. Det ved du hvad? Shout out Ruben Dias for at tænke på videoen lige skal over de der 8-10 minutter. Ja, det er godt Ruben Dias, godt. Det værste er dog. Jeg tror faktisk, jeg har Ruben Dias liggende i klubben. Sådan låst. For fuck's sake. Nå, er vi tilbage igen, boys? Jeg fik lige lavet en SBC. We back. Okay, der er plads til flere spillere i klubben. Kan I mærke det? Igen, hvor skal vi begynde hen? Vi har en 2 spillere på 84+. Lad os tage den først. Lad os starte ud med den. Og igen, giv os... EA, please give os et eller andet decent foder her. Vi får en Keeps, Handanovic. Jeg havde lige glemt, at han er blevet 4-fish rated. Den mand plejede jo at være sådan 90, eller hvad det var, 7-8-fish rated i hvert fald, mindst deromkring. Han er 4-fish rated nu, for fuck's sake. Så vi får 2 4-fish rated i en garanteret 4-fish rated. Okay, ja, det er der, vi er nu. Lad os tage, jeg gætter, vi tager den her 81+, fordi, well, det er selvfølgelig 11 spillere. Der er gode chance for, at vi får noget lidt højere, men det er trods alt også kun 81+. Vi kan potentielt ende med at få 11 spillere, der er 81 rated. Og det vil sutte rimelig meget røv. Så lad os nu lige se. Okay, et boss kommer frem i hvert fald. Det er en okay start. Og hvem tager vi? 4 fish rated. Insigne fra Toronto. Ja, yes. Som I kan se, det er... Når han er din højest rated spiller, så ser det ikke godt ud. Nej, det ser ikke super godt ud, det der. Nu har vi de her foot birthday. Det kunne være, vi ser den her spillerpakke 85+. Og derefter så får vi en foot birthday
end også. No! No fucking way! No fucking way! No fucking way! Vi får... I can't believe it. I can't believe it, dude. Oh my goodness. Jeg kan ikke Det der, det er legit. Jeg føler, det er sket for alle. Jeg har set så mange på Twitter og på YouTube og så videre være sådan lidt, vi fik et fucking trophy titan, whatever the fuck den her promo hedder. Og så har man fået 6500 trophies. Jeg blev så fucking hype, da jeg så, at det var trophy titan. Jeg kan igen ikke huske, hvad det hedder. Well, det er en trophy titan icon. Så det er jo stadig decent. Det er titlen lige der. I'm so sorry, boys. Oh my god. Jeg var ved at gå fuldstændig amok der. Jeg var ved at gå. Altså, jeg var ved at lave den sygeste reaktion, jeg nogensinde har haft på YouTube. Ever. Og så var det bare det der. God damn it. Oh well. Vi fortsætter. Vi har den her, som sagt. Vi har to faktisk foot birthday packs. Og jeg går ud. I den her ved jeg i hvert fald, at der står specifikt, det er fra det første hold. Jeg ved ikke, om den her bare er fra begge hold. Så jeg starter med den fra det første hold. Jeg har kigget lidt på det. Der er nogen, der er okay at få. Der er nogen, der er rigtig gode at få. Og så er der nogen, der er obviously shit at få. Men lad os se, hvad der gemmer sig i den. Om det rent faktisk er noget, der er godt. Så vi får Schweiz CM World. Det var så sjovt nok en af dem, der ikke var særlig god. Det her var så en af de meget få, der ikke var så god. Jeg tror, jeg regnede frem til, at der var sådan 14, man kunne få, og det var 7, der var okay. Det var 7, der var gode, og 5, der var shit, og så 2, der var okay. Noget af den her stil. Lige kunne det være, så ved jeg i hvert fald, at ham der, han var i den bracket, der hed shit. Så er vi tilbage igen til, og I guess, ja, vi vender med de her to helt store pakker til sidst. Igen, jeg brugte fucking 20 tokens for at lave dem. 20 tokens, brother. Skal vi starte med den her? 5 spillere, der er 84 plus. Lad os se. Hvad der gemmer sig i den første? Det ligner en walk-on-animation. Det er en god start. Spansk centerback. Okay, vi får en Aymeric Laporte igen. I forhold til, det er 5 spillere, der skal være 84 plus. Der er så kun en af dem. Ja, der var altså kun en af dem, der faktisk er 86 plus. Resten er 84. Det er der nok. Det er lidt skidt. Det er lidt skidt, det der. Jeg synes, det kan blive bedre i den her. 5 spillere nu, 85 plus. Jeg tror, det her var en pakke, man fik gratis af EA eller sådan noget. I don't know. Ligegyldigt hvad? Hvad gemmer der sig i den? Vi får en Ruben Dias igen. Jeg svæver, det her er sådan 4-5. Gang, sådan jeg pager Ruben Dias. Vi kunne lige lave en compilation og få den over teamen med mig, der bare underpakker og får Ruben Dias i FIFA 23. Men det er lige, jeg har sagt det her så mange gange. Hvordan kan det passe, at det er altid de samme spillere, du får? Der er flere adskillige 88-rated spillere. Det er altså Ruben Dias, der kommer frem. Og hvis det er 87, så er det altid Thomas Müller. Og hvis det er 89, så har jeg oplevet det Allison hver gang. Goddammit. Jeg skal legit til. Jeg lavede en SBC før, for at kunne smide dem, men nu skal jeg gøre det igen. Og resten af pakken var vel egentlig okay. Der var ikke nogen, der var 85. Alle sammen var over, så det er vel noget. Okay, we back. Igen. For anden gang. Ja, lige præcis. Vi har de her to her. Jeg ved ikke, jeg har kæmpet så lang tid, jeg har så høje forventninger. Hvis vi legit bare får trash i dem, så er jeg done. Men lad os starte med den her Foot Birthday Player Pakke. Player Pack, whatever. Igen, jeg ved ikke, om det er både fra hold 1 og hold 2. Det får vi at se. Måske i hvert fald. Please, kunne det ikke bare være lidt bedre end ham der Sau, vi fik før. Please, EA. Italien, jeg ved ikke, om hvem der er. Fra, well, det var en surface rated pissina. Hans kort er jo, wow, det er 80 plus alle stats. Det er også en højere rating end ham der Sau, så yay. I guess, men det var godt nok ikke noget meget, meget bedre. Det var godt nok. Det var faktisk utroligt. Utroligt skuffet det. Han får 5 stjerner skillstore, så I mean, kort er det decent. Men igen, jeg kan ikke rigtig bruge det. Og så har vi så som sagt de sidste to her. Det er det hele falder på. Det som jeg, altså igen, 20 fucking poletter, boys. 20 poletter. De skal simpelthen ikke være kun spil. Vi har 40 spillere, altså med 84 plus. Du kan ikke fortælle mig, at jeg kan gå hen og blive totalt elendigt. Vel? Lad os se, hvad der kommer frem. Vi får, please. Vi får rent faktisk, oh my fucking god, vi fik en 53-rated Trophy Titan Icon Casillas. Seriøst, brother. Det værste ved det hele, det var, jeg turde deadass ikke at komme med nogen hype-reaktion.
Fordi jeg har lige været igennem de emotions før, hvor jeg så kortet komme frem, og så var det Taurus. Seriøst, jeg nåede ikke engang at blive excited for sådan et nej, det bliver noget lort igen. Og da jeg så det spanske flag, jeg svæver, jeg var ved at... Altså, jeg var ved at sådan, nah, done. Jeg var ved at snap min disk eller sådan noget, altså. Og så ender med at være 3-administrator fucking i a Casillas, dude. Okay, jeg vil sige 100% der, ligegyldigt hvad. Det der. Det er en scene. Lad os se, hvad der ellers gemmer sig i pakken. Oh my fucking god. Oh my days. Rådens 27. Inform for strømmes. Fucking 91. Leveren. 89 Oblak. 87 Robo. 87 Rodriguez. Så går vi ned 86. 85 her. Nah, brother. Oh my god. En W-pack, det der. Jeg er faktisk lige at kigge på det her på footbin. Jeg... Må jeg sige, okay, jeg blev endte faktisk med at blive lidt skuffet. Jeg tror faktisk, at Casillas gik for mere. Jeg ved godt, han er keeper, men 3-administrator keeper. Ikke fordi jeg forventede, at han var flere mil værd, men jeg tænkte måske bare et par 100k. Han gør faktisk kun 90k værd. Men for mig er det også bare, at pakken også indeholder en 7-administrator inform 91, 89, 87 og 7-administrator. Altså det for mig, det der 100%. Allerede på den første pack alene var det 100% worth. Og det vil altså også sige, at vi er officielt nu nede på den alder. Sidst, jeg vil sige, allerede nu er jeg godt tilfreds, men der må stadig komme noget decent i den her. Det er ikke, fordi jeg forventer noget fuldstændig insane. Det skal bare ikke være totalt skuffende, men lad os nu se. Lad os se, hvad der dukker op her. Ikke noget special card. Okay, det er lidt skidt til at starte med. Nah, fuck off. I don't believe it. Det er det, jeg siger. Der er et eller andet her, der er fuldstændig galt. Hvordan kan Ruben Dias komme frem 3 gange? Jeg har legit åbnet været sådan 20 packs i den her pack om det her. 3 gange er Ruben Dias kommet frem. Og det værste hele er, ja, så det betyder jo så også, altså for mig er det ikke engang det der med at få Ruben Dias igen. Det er mere bare det med, at han er legit den, der kommer frem som den højst rated, så resten af pakken kan vel ikke engang være særlig god. Right? Selvfølgelig, som jeg sagde, når du får en syvhedsrated. Thomas Müller er der altid. Ikke overraskende. Og der ligger godt nok også, well, der ligger selvfølgelig mange, kan man sige, som jeg lige fik i pakken før, så det, dem skal jeg selvfølgelig lige have. Ha' så op og kunne få det i klubben på en eller anden måde, og så Ruben Dias igen. Det er tredje gang i den periode her. Jeg er bare fordi, jeg joker med det før, og han kommer kraftedeme frem igen. What the hell? Jeg vil sige, den her pakke var utrolig skuffende faktisk. Igen, jeg havde ikke regnet med, at det skulle være en entrée-rated icon igen, men 8-rated højeste ud af 20 4-rated spillere, som ingen af dem er special cards, I don't know. For mig, pænt fucking skuffende. Well, prøv at høre, ligegyldigt hvad, jeg vil sige, altså, når man tager alle i betragtning, så var det her ikke en fuldstændig vanlig pakkeåbning, men 2 Trophy Titan icons. Det igen også sådan, det ikke var de vildeste, jeg sad med en af dem, literally var den lavest rated, så synes jeg, at det er okay, og generelt set var det bare fantastisk fodret. Der er så mange fede spc'er ude lige nu, blandt andet også altså nogle spillere, som f.eks. Roy Keane osv., jeg gerne vil lave, så det hjælper også bare rigtig meget på det, gør selvfølgelig, at jeg kan bygge nogle federe hold. Ultimativt, klart bedre i Food Champions, få bedre rewards. Så på den måde er det selvfølgelig også en god investering til fremtidige videoer her. Jeg håber på lidt bedre, specielt med den sidste 20 gange 84 plus spiller. Lidt skuffende, men ellers udrådte det, så er det, altså ja. Så synes jeg egentlig også, der var rimelig meget decent at komme efter her. Så ja, med dem her, det var faktisk det for den her video her. Anna, jeg kan sige tak for så meget alle sammen. Peace out.